This is Adam Cole, baby, and you're listening to The Wrestler and the Nerds, a Danish podcast. Velkommen til Danmarks eneste, bedste og uden tvivl fedeste podcast om professionel wrestling. Inden vi går i gang med selve podcasten, har vi lige nogle super vigtige informationer til jer lyttere derude. Vi er kommet på YouTube, hvor vi også vil begynde at være aktive med at lægge nogle af vores gamle episoder op, dog med fokus på dem, der er på engelsk til at starte med, for at nå ud til et mere internationalt publikum. Det er også lige værd at bemærke, at vi findes på Facebook og Instagram, og vi kommer til at smide links til alle disse tre steder i vores show notes, og dem vi kunne finde efter showet selvfølgelig. Sjovt nok. Nu nok om alt det praktiske, lad os så komme i gang med selve podcasten. Men inden vi kommer til at kaste os over lidt, hvor vi kigger lidt på Forbidden Door, hvad sker der i AEW for tiden, og gennemgår hele kartet fra Double or Nothing, Martin, så skal du til at fortælle os lidt om, hvad sker der hos Nordic Elite Wrestling siden sidst? Jamen, vi har et show her den 1. juli på et rigtig, rigtig spændende location i København. Det er på det nye teater, som er jo en elgammel teaterbygning i København. Og der har vi allernådes fået lov til at leje et lokale i deres kælder. Der er sådan mega rustik, murstenens kælderlokale med alle mulige rør i brune nuancer, og så er der ellers bare plakater fra før 1900-tallet, tror jeg nærmest, der hænger der noget for teaterforestillinger med mere. Så det er et rigtig interessant location, og nok den eneste gang, man får mulighed for at opleve wrestling på så særlig en location. Og der skal jo ske en masse spændende ting dernede. Blandt andet så kommer vi til at have et reveal på vores tag team bælter, og der kommer til at være to semifinalkamper dernede om de her bælter, hvem der går videre til finalen. Og den ene semifinale, det er A Million Stars, som i hvert fald Preben P. Plovmann kalder dem selv, som er Emilian Lewis og Robert Starr, den stærke polak. Og de skal så op mod Saim Ashfaq og Hunyadi Tamas. Det bliver jo et opgør med nogle af de store drenge. Jeg kan love dig for, at ringen kommer til at ryste, når de der fire er ringen. Og så har de jo haft et par opgør før. Saim og Hunyadi har jo tidligere haft rigtig mange problemer med Plovmann APS. Så der er ligesom der er også noget feuding der til stede. I den anden semifinale, der har vi så Bloodbound, som jo er Gabriel Faust og Lunikos tag team. Og de skal jo så mødes med Merseyside Mercenary Squad, de her slemme, slemme, hårdt slående britter, der mildt talt afstraffede virkelig de Toby Zane og Cheetah King her på vores sidste show. Det var en meget, meget voldsom kamp. Meget voldsom kamp, må jeg sige. Udover det, så har vi en international kvindekamp. Vi havde rigtig god succes med at have Jessica Love her til sidste sommer, så hun er inviteret tilbage igen. En meget, meget hårdslående finde, og hun skal så møde en international fransk kvinde, der hedder Calypso, og de skal så dyste noget. Hvis det bliver ligesom den kvindekamp, der var på sidste heatwave, så bliver det jo et helt sindssygt show. Den har nærmest haft over 40.000 views, den sidste kamp på YouTube, så det er vores absolute topscore. det er super spændende. Udover det, så har vi en tag team kamp til, og det er jo de gode POP, Party of Power, der skal op og mødes med nogle meget, meget mystiske, maskerede folk, der kalder sig selv Demon Days. Det er Demon Lock, som nogen måske har set før.
hvis de enten har været til show i Sverige eller i København, og hans ledsager Monday. Og nu er det tilfældigvis sket det her undervejs, at POP's ene kæmper, Viking, han er jo tidligere blevet kidnappet af nogle maskerede wrestler, så han har fået et lille mindre trauma over det her, og har virkelig bedt Benny Barco som hjælp til at forklare dem her, altså få udryddet den her indre traume-frygt, han har inde i sig. Ja, fordi der var jo noget, Martin, med den der trauma og den der frygt, der var der. For vi så jo en video, der blev lagt op fra Freja her omkring Viggen, og et nærmest overfald, han var ude for, mens han trænede wrestling. Ja, præcis. Og det er jo noget, der også er sket før. Så man undres, er der nogen, der har noget på spil her? Er der nogen, der er ude efter Viking, eller hvad? Nu er det sket to gange træk. Det må vi jo vente og se til fremtiden. Men alt, hvad jeg har hørt, der er Benny Barkus i hvert fald mega spændt på at se sin ven igen. Og selvfølgelig vil han stå op for ham og sørge for at få nakket de her to slemmænd og sende dem på borden. Udover det, så er der to kampe til, som vi ikke har annonceret nu, så det bliver rigtig, rigtig spændende, hvad de to kampe er. Jeg kan love for, at det er to kampe, der siger spar to, men det vil jeg lade være hemmeligt indtil videre. Jamen, det lyder jo allerede som om, at folk har noget at glæde sig til, og vi kan jo også godt afsløre allerede nu, at vi selvfølgelig kommer til at smide til jer, der sidder derude og tænker, vi bliver simpelthen nødt til at opleve Nordic Elite Wrestling, så kommer vi selvfølgelig til at smide et link til et billetkøb i vores show notes, så folk har mulighed for at finde det, så de ikke skal lede rundt omkring, men har mulighed for at finde det super nemt, så de kan få købt nogle billetter, inden der bliver udsolgt. Fordi I har jo indtil videre, Martin, er der jo ikke nogen tvivl om, at Nordic Elite Wrestling er jo en kæmpe succes, der har haft udsolgt til. Hvor mange shows har det egentlig haft udsolgt i træk til efterhånden? Det har været 10 nu. 10 tror jeg, mener lige præcis det er. 10 udsolgte shows, og håber, at jeg kan gøre kunsten efter her. Det er et lidt større lokale, men det er også et meget mere spændende lokale, så vi håber, at det kan tiltrække nogle folk. Og det skal siges til det her show, der vil vi også rigtig gerne se noget af vores yngre publikum, så man kan faktisk også få en børnebillet til en billigere pris hernede, hvis man holder øje med siden. Så. Ja, tak. Jeg ved ikke, Kenneth, du er nok lidt over børnealderen, men kan man ikke være barn mentalt og så gå ind på den? Martin, jeg tror, at Kenneth, han forsøger at hentyde til igen det der vand op i Helsingør. Det har det jo med at gøre nogle underlige ting ved folk, så jeg vil ikke udelukke, at der kan være noget omkring den mentale del, efter han har drukket det vand. Ja, okay. Jeg troede lige, du skulle til at sige, at det havde fantastiske helbredende evner. Altså livets kilde eller noget af den dur. Det synes jeg jo. Nu tror jeg vist lige, Kenneth, du skal passe på med, at du ikke drikker for meget af det. Men Martin, det lyder jo super, super spændende. Er det noget med showet, så starter lidt før? Det plejer, siden I har sat børnebilletter til salg også den her gang. Ja, så showet starter klokken 7, og dørene er klokken 8, ikke? Så det bliver lidt tidligere show. Det er jo fantastisk, og det er jo også en opfordring herfra til jer fædre, der sidder derude, eller mødre for den sags skyld, der har lyst til at give jeres børn en kæmpe stor oplevelse, så kan det varmt anbefales, fordi det plejer også, kan vi godt allerede, de par gange jeg har været derinde og set det, der har der jo også været børn med, så det er en stor anbefaling herfra, hvis man har lyst til at opleve wrestling. Nu skal vi jo videre til noget, der bliver super, super spændende, fordi inden vi kaster os over det her utrolige og, uden at sige for meget, lidt for lange kart til Double or Nothing, så skal vi jo kigge lidt på, hvad der sker i AEW lige nu og her. Og der er jo i hvert fald to ting, der presser sig rigtig, rigtig meget på. Et, det er det meget snart kommende Forbidden Door 2, og det andet er AE Collision, hvor de har annonceret, at CM Punk, han gør sin entré igen, hvad det så nu vil medføre, eller lad os håbe, han gør sin entré. Men lad os lige starte med at tage fat i Forbidden Door. Og Forbidden Door, der har vi to kampe annonceret indtil nu. Vi har en rematch fra Wrestle Kingdom mellem Kenny Omega og Will Ospreay, og der er ingen tvivl om, der bliver virkelig, virkelig lagt i kakkelovnen. Her den seneste promo fra Will Ospreay, der skyder han på alt og alle. Så der bliver virkelig bygget noget heat op her, og den anden kamp,
Martin, der har der jo været en promo, som er en af de mest sete inden for utrolig kort tid. Kan du ikke prøve lige at sætte lidt ord på den promo? Lige inden han gør det, jeg tænker, er det ikke også lige vigtigt for pointeret, for hvad forbinden dog egentlig er for et slags pay-per-view? For det er jo lidt specielt. Ja, kan du ikke lige gøre det, Kenneth? Ja. Jo, men altså forbinden dog er jo, at som vi kender i WWE, som kun er WWE, og de arbejder ikke med andre, der er AEW meget anderledes. Der giver deres wrestler lov til at være på AEW, men også på andre promotions. Og så den her en gang om året, der åbner de simpelthen dørene op, de forbudte døre op til, at man kan lave krydskampe på de forskellige promotions. Og det er jo noget, det er jo meget nyt, når man ser det. Så det er de største promotions, som kommer med her til forbindende år. Og så AEW, der er sådan er hovedaktøren. Men så får vi New Japan Wrestling. Vi har vel også Raw, Ring of Honor med ind over, kunne jeg forestille mig. Det har vi lidt i forvejen. Men i hvert fald, så der kommer nogle muligheder for kampe, som du normalt ikke vil se. Det er jo super godt, Kenneth, lige at gøre det helt klart for de lyttere, der sidder derude og tænker, hvorfor sidder de og snakker om Forbidden Door, hvad er det? Så super godt, men Martin, lad os komme tilbage til det, jeg lige gav dig en lille segue til omkring en meget berømt promo. Ja, altså den, jeg er jo sucker for nogen, der kan lave noget cinematic promoarbejde. Nogen, der ikke bare sætter deres lid til, at nu er jeg på skærmen, så nu skal folk lytte. Så i den her promo, der Bryan Danielson, han er simpelthen gået ud i en ørken. Og man tænker bare sådan, det her det er noget rock i noget. Han er bare ude at træne. Og så han går rundt ud i noget lidt sådan stemningsagtigt, og han begynder at have den der snak, jeg hørte om dig, du er den bedste, og bla bla, men ved du hvad, jeg er fandme også den bedste. Og så kommer det jo selvfølgelig til sidst på punchline, der siger han, ja, det kan godt være, at du er The Rainmaker, som Okada er hans tilnavn, men jeg sørger for, at der bliver ikke mere regn i den her ørken. Så ligesom at svare tilbage på den måde, at du bliver slukket. Den her regn, den er over. Så det er jo rigtig, rigtig interessant setup, synes jeg. Det er i hvert fald, der var i hvert fald noget spice i det der. Det var jo sådan nærmest helt marvelesk, kunne man våge påstå. Altså, det var, der er ingen tvivl om, at det synes jeg er den bedste promo, jeg har set i år indtil nu. Der kan nå jo selvfølgelig at ske meget her, men den var så spot on, også med den intensitet, han har i øjnene, når han kigger ind i kameraet, hvor jeg tænker, hold da op, altså det her, det mener han, altså det er overhovedet ikke for sjovt, det her. Også den, jeg synes også, det er meget, meget fint, han har den der lille punchline ud over det med regnen, Martin er kendt, der hvor han siger, jamen han er lakmusprøven for greatness. Ligesom for at understrege, hvor stor den her kamp er. Det er altså to af de aller største inden for wrestling, der skal op mod hinanden. Så det bliver super, super spændende at se den kamp. Og bare de to første kampe alene borger for noget rigtig, rigtig interessant til Forbidden Door. Mm. Men jeg synes egentlig, vi skal prøve at lege en lille leg nu, når vi har fat i Forbidden Door. Hvis nu vi kan få lov til, nu kender vi to af kampene, hvis vi hver især kan få lov til at booke en match ud over det her, hvad skulle det så være? Og jeg synes, Martin, du får lov til at starte og kende sig dig efter Martin, og så må jeg se, om jeg kan finde ud af at lege booker som rosinen i pølseenden. Martin, lad os høre din kamp, som ikke er booket endnu til Forbidden Door. Ja, altså nu, jeg tror, jeg har lidt svært ved at finde ligesom den japanske modstander, men jeg tror, at nu når han performede så godt for nylig, så tror jeg, at Carl Fletcher får en kamp, der bliver højprofileret. Jeg håber, han får en singleskamp. Hvem det skal være mod, der er lidt usikker. Det måske være Kenta eller et eller andet, kunne være et bud. Men de kommer jo nok lidt som Bullet Club. Må ikke de gøre det? Jo, det er i hvert fald et godt bud, der kunne ske noget der i forhold til Bullet Club-delen. Men Kenneth... Ja, det kunne være interessant. Altså, det kunne også være interessant noget Bullet Club Gold mod noget Bullet Club, for ligesom at lave det der, sådan, lave det der break-off og skabe noget splid der. Det kunne være interessant. Ja, fordi det kunne jo gøre, at du kunne lave noget mere crossover, som de jo også gør nogle gange uden for Forbidden Door. Altså, der kommer noget, hvor de kan gå ind og blande sig ud over hinanden. Vi så jo lige, at Blackpool Combat Club har været på New Japan Pro Wrestling's Dominion og kæmpe. Så det er jo, der sker noget hele tiden der i den retning, som kunne være super, super spændende. Men Kenneth, hvad er din dream match, eller match, du vil booke til... Forbidden Door?
Men altså, hvad kan man sige, det jeg synes, den er jo lidt svær, fordi det er jo ikke måske min største brand, jeg er inde på der, men jeg vil sige, at ham der, Elvikingo fra AAA, og så, hvem kunne da være fed at se i sådan en der, Dean Ambrose kunne sagtens være fed, eller Chris Jericho for den sags skyld, og så måske en Tanahashi. Er det ikke, den hedder Tanahashi? Takahashi. Som er junior heavyweight champion. Det tror jeg, det kunne være meget fed kamp. Og ellers så synes jeg også, ham der David Finlay, han virker også til at være meget interessant. Så det kunne også være en meget fed kamp. Ham mod måske Orange Cassidy. Det kunne også blive en meget spændende kamp, faktisk at se. For den der All Atlantic Championship, det hedder det så ikke mere, det hedder noget andet. Jeg kan desværre ikke lige huske navnet på den. International Championship. Men Kenneth, det var jo nogle gode bud, men så kan jeg jo lege rosinen i pølsen her og være booker. Altså, jeg har to bud på det. Og det ene bud, det er MJF mod Tanahashi. Vi så jo sidste år, hvordan han leverede en rigtig, rigtig spændende kamp mod John Moxley, og jeg ser ham gerne gå op mod MJF i går. Den anden er jo en kamp, som har ligget og luret lidt, og som egentlig var booket og klar til det første Forbidden Door, men af årsager, grundet skader, som det var jo pænt meget ramt af sidste år, Forbidden Door, så blev det ikke til noget. Men det er CM Punk mod Kenta. Den var faktisk allerede klar sidste år, men blev jo som sagt ikke til noget. Så de to kampe tror jeg absolut godt, vi kunne se til Forbidden Door, men tiden vil vise. Den er mere realistisk end mit bud med Carl Fletcher. Helt klart, helt klart. Ja, nu skal vi jo lige sige, om Punk kan holde sig på måtten ind til, der er jo trods alt en 3 ugers ja, okay. tid til det, ikke? Altså, der er jo allerede næsten ballade, inden han er kommet i gang, og jeg synes, det flyver rundt med ting, men jeg tror på, at... Det er vildt nok at tænke på, nu sidder du selv og siger det, at der var så mange skader sidste år, og stadigvæk Forbidden Door 1 at være et af de highest rated shows på hele året i 2022. Ikke? Altså, der var flere af wrestling-bladerne og wrestling-anmelderne, der mente, at det var årets bedste kort. And det er jo imponerende. Ja, jamen, det er det også, ikke? Og der var rigtig mange ting, vi slet ikke fik set. Altså, jeg tror også godt, vi kunne se sådan en, som... Jeg synes virkelig har oppet sig, har haft nogle gode kampe her på det sidste, Zack Sabre Jr., som ser super, super spændende ud også. Nu havde folk jo egentlig gået og snakket lidt om, at det skulle være ham og Bryan Danielson, men jeg tror, at Bryan Danielson har sat foden ned og sagt, jeg vil møde Okada, inden jeg ligesom siger farvel og tak, for jeg tror ikke, han har så meget tilbage i sig, Bryan Danielson. Okada var der heller ikke med der sidste år, vel? Altså på det sidste Forbidden Door. Jo, men havde han en kamp på den? Okay, det kan jeg slet ikke huske. Han var med i en four-way med Adam Cole, Jay White, det er rigtigt, Okada. Ja. Og så det er rigtigt, ja. Var det 3 eller 4, Martin? Kan du huske det? Det var et firmands, det er jeg ret sikker på. Ja, det mener jeg også. Men jeg kan ikke huske, hvem den sidste var, det må jeg ærligt sige. Nej. Jeg kan faktisk godt huske kampen nu, når du siger det, ja. Men altså, det er jo, jeg ved ikke med jer, er I ikke fuldstændig hyped up for det her Forbidden Door? Fordi jeg synes bare, at de to kampe alene borger jo for noget, der risikerer at blive fuldstændig crazy vildt. Altså, jeg har det jo, jeg glæder mig også helt vildt meget til det, netop fordi det er det her med, at der kan komme andre promotions ind, og man ser dem her kæmpe. Der er jo mange af dem, jeg ikke rigtig kender fra Japan og sådan noget, andet end det, man lige ser i småklip. Så det, jeg synes, det er meget fedt, at man ligesom også giver den mulighed til det internationale publikum at vise det frem. Hvis du ikke går så dybt i wrestling promotions. Men en kamp, jeg håber, de en dag laver, det er jo alle de største champions, de har. Men hvis man kunne lave sådan en 4-way kamp med Ring of Honor World Champion, AEW World Champion, AAA World Champion og New Japan Pro Wrestling's World Champion, det kunne altså være en vanvittig fed kamp. Det er meget tricky. Hvem ville skulle give bælterne op, ikke? Der er virkelig nogen, der skulle lægge nogle penge på bordet og sige, hvad det er os, der vinder. Nå, men det behøves jo ikke at være en kamp for bælterne, det kan bare være en kamp om, hvad den bedste wrestler.
Men billederne er for usandsynlige, tænker jeg. Ja, helt sikkert. Det vil blive for meget, ikke også? Det vil blive for voldsomt. Der kan man jo bruge en lille reference fra en notorisk kendt film for mange, mange år tilbage, der hedder Det femte element med Bruce Willis. Der er nogle grise til sidst, der skyder nogen og siger, for honor. Ikke? Så det kan jo bare være for æren, de kæmper. Jamen, det var også mere der, jeg var hen imod, ikke også? Æren i det. Men det gode ved, synes jeg, ved Forbidden Door sidste år, og det håber jeg også, det kommer til at gøre i år, det er, at den kommer også til at være pathwayen. Altså, det kommer til at vise, hvem er det fra Japan, der kan fungere godt i AW? Fordi der er mange af navnene fra sidste års kort, som er blevet permanente spillere, og der er også et par år, hvor deres kontrakter er ved at løbe ud, hvor man tænker, det her det bliver deres indgang på parti til at komme i AEW eller Ring of Honor for den sags skyld, hvor vi også har set noget rigtig, rigtig godt japansk talent på det sidste. Der er ikke nogen tvivl om i hvert fald, at jeg tror godt, og især fordi, at der skete noget på det pressemøde, hvor Okada han ligesom kommenterer på Bryan Danielsons kan man sige, udfordring, at han begyndte at snakke engelsk der. Jeg har aldrig hørt Okada sige noget på engelsk før. Jeg kunne have en lille mistanke om, at den gode Okada godt kunne finde på at skifte AEW inden for den ikke så altså den nærmeste fremtid. Det vil selvfølgelig være et kæmpe slag for New Japan Pro Wrestling, men det er ikke utænkeligt. Hvis han først går fri, så kommer han ikke udenom WWE. Det er 100% sikkert. Det tror jeg simpelthen ikke på. Tror du, de vil forsøge at slå kløerne i ham? Hvis de får muligheden på en fri transfer, som man siger i fodboldsprog, ja, det vil de gøre. Han er for stor til ikke, at de kunne lade være med det. De har jo lidt sådan lidt ansættelsestop, så vidt jeg kan forstå på det hele. Og jo, men er du et stort navn nok, så kommer du ind. Det er ikke så. De har pengene til det, hvis det var det, de ville. Mm. Men det er rigtigt nok. Jeg har godt hørt om det andet også. Men jeg tror, Okada han bliver for et stort et navn til WWE, i hvert fald ikke ligger et tilbud. Og man så tager imod det, det er jo så det. Kunne I ikke se det? Okada mod John Cena til WrestleMania? Det synes jeg kunne være fedt, men det er en anden snak. Ja, det tror jeg bare bliver en eller anden drøm, der får lov til at blive op i Helsingør at kende, fordi Okada, han skal ikke kæmpe mod en has-been, der har fået bank af Austin Theory. Okada, han skal ryge direkte ind i toppen, hvis de skal bruge ham rigtigt, og så skal han gå ind og pille bæltet af en, hvis han skal have en raket bagpå, for at det skal virke ordentligt. Helt sikkert. Den får han ikke lov til WWE, ikke? Der skal han lige midcard lidt først. Jeg vil bare sige, at hvis du midcarder Okada, så brænder du ham allerede af. Ja, men det tror jeg, det vil være intentionen, ikke? Altså. Jamen, jeg tror desværre, Martin, du har ret, og det er jo det, der bekymrer mig. Nej, der er jeg uenig. Det tror jeg slet ikke på. Jeg tror, de vil skyde ham af lige afsted med det samme. På med raketten, du. På fuld spænd. Okada Royal Rumble vender helt lortet. Men det vil være underligt. Det vil være underligt nu, hvis han går fri fra sin kontrakt, og han er så hot, som han er nu. Der er ikke noget bedre tid for ham at smide. Det vil være meget, meget underligt, hvis han ikke tager væk fra Japan nu. Det er nu, det kan gøres. Om 3-4 år, der er det ikke så relevant længere. Ej, også fordi han har jo den der, det der mytiske status i wrestling-kredse, Okada, ikke? Som den bedste. Altså, alle snakker jo om, at han er. Det er også derfor, jeg tror, at den kan være lidt tricky, den mod Bryan Danielson, ikke? Altså, jeg tror, de bliver nødt til at lave Okada vinden. Og det kan i hvert fald være en indikation for, hvad der kan ske, hvis Okada vinder. Men en lille sjov ting, og jeg har et lille rygte, jeg godt normalt, så snakker vi jo ikke så meget om rygter, men jeg har et lille rygte, et varmt, varmt et, der er kommet mig for øre her i forhold til, hvad der kan ske på Collision, eller i hvert fald her i nat. På Dynamite, der går vedvarende rygter om nu, at den gode Goldberg vender tilbage, og han er en af, han kan blive main eventen til det første Collision show her den 17. juni, mod ingen ringer end Wardlow. Jeg synes, de skal booke Ryback. Bare Ryback med Goldberg. En evig feud. Jamen, Ryback har jo, hvis du spørger ham, feud med alle, Martin. I forvejen. Ja. Så det er jo lige meget, hvem du booker Ryback mod, så kan du altid finde en eller anden vinkel, for han har sikkert skrevet om en eller anden på et eller andet tidspunkt på Twitter. Så det er faktisk ikke så svært at booke Ryback. Jeg kan ikke rigtig se, hvad godt Goldberg skulle gøre i AEW. Tværtimod. Men altså igen, hvis de har kottet en god deal med ham, så Jamen, det er jo det. Alt Tony Khan, det er jo ikke første gang set før, at Tony Khan kunne finde på at
mene, at han tager noget fra WWE. Nu har Goldberg ikke lavet så meget de sidste par år, men tiden må vise hvad, hvor meget sandhed der er i det, fordi han har, Tony Khan har en af sine notoriske huge announcement igen på Dynamite, så alt kan ske. Men de har jo altid været store. De har også været store hver gang, synes jeg. Ja, det har de. Det har de. Den med CM Punk, den var i hvert fald stor. Det var så en offentlig kendt hemmelighed, ikke? Men alligevel var den, du har fuldstændig ret, det var en stor nyhed. Det var det uden tvivl. Jeg synes, jeg læste et sted, at det slet ikke var meningen, at CM Punk-nyheden egentlig skulle komme ud, men han var nødt til det, fordi de ikke har solgt nok billetter til det show i Chicago. Så derfor så var de nødt til at break den. Og det havde kun skaffet 700 billetter ekstra over weekenden eller sådan noget. Så det var ikke engang, fordi det havde gjort så voldsomt ud af det. Højst sandsynligt bare et rygte på det. Jamen altså, der går, det er jo det, der er så typisk ved wrestling. Der går det ene rygte efter det andet, og i forhold til, hvor mange billetter, der er solgt, og alt muligt andet, ikke? Altså, jeg har det sådan lidt, altså, lad os nu bare se noget wrestling, og lad os nu nyde det fantastiske wrestling, vi kan få lov til at se, og de muligheder, det har åbnet op med AEW. Og hvad man så synes om personen eller ej, så kan man bare ikke negligere, at CM Punk, han er en, der trækker folk til. Så men skal vi ikke runde den her del af og komme i gang med selve kartet? Vi har jo noget af et kort foran os. Og hvis vi sådan lige skal kort nogle ord på vores oplevelse af showet, Kenneth, hvad var din sådan første oplevelse, hvis du lige skal sætte nogle få ord på? Jamen altså, jeg synes jo, Double or Nothing er et spændende show, altså i den forstand, at der er nogle fede kampe imellem. Men jeg synes bestemt, at kartet var for stort. Man bliver desværre lidt træt oven i hovedet af al den wrestling, fordi man skal hele tiden tage stilling til noget. Men det er ikke, fordi jeg ikke nyder at se det, det gør jeg, men jeg kan også godt mærke, at jeg tager det i flere etapper, når det bliver så stort, det show. Jeg tænker, det må være rigtig hårdt som tilskuer at sidde derinde og bare skulle blive ved. Men jeg synes, det var et super show, nogle super kampe, en god åbningskamp, de havde, og to fantastiske afsluttende kampe. Så alt i alt synes jeg egentlig, det var et meget godt show, men jeg mangler stadig lidt, og så synes jeg stadig, der er nogle punkter, hvor at sådan rent teknisk, altså ikke wrestling, men der er også nogle små fejl i wrestling, synes jeg nogle gange, men mere sådan i deres kameravinkler og sådan noget. Der mangler de altså stadig noget arbejde af AEW. Der er for mange gange, hvor de har den for den forkerte vinkel, og så kommer de lige for sent på en, og så skifter de mellem kameraerne, hvor de ikke rigtig kan finde ud af, hvem er det så, der skal. Hvilket billede er det så, de skal have nu? Og de har desværre stadig nogle små problemer. Om det er så fordi, at de ikke er up to date, fordi de bliver stresset, eller der går noget galt, det ved jeg jo så ikke. Jeg synes bare, det tager lidt af min følelse af showet fra, for jeg kan godt lide det der, når det står skarpt, det står mere eller mindre perfekt. Og det synes jeg ikke helt, det her show, det gjorde, desværre. Martin, hvad er det sådan lige umiddelbare tanker og holdninger, du har i forhold til showet? Ja, men jeg kan godt stemme i det der med, at det var for langt et kort. Måske også fordi, at der var nogle af kampene, som ikke rigtig helt battede efter forventning. Hvis alle havde gjort det, så kunne det godt være, at man bare havde været helt blæst bagover. Men der var nogle tempoproblemer med kampene. Der var bare nogle slumps, der skete i kampene, og det var lidt for langt kort. Men som der rigtig nok bliver sagt, så var der nogle rigtig, rigtig gode kampe. Jeg vil så gå op og sige, at der var fire rigtig, rigtig gode kampe til stede på kortet, så det er jo alligevel en stor procentdel af det samlede overblik, ikke? Og det, der var godt, var rigtig, rigtig godt. Det er der slet ikke nogen tvivl om, at jeg er også, Martin, jeg må også stemme i forhold til dig. Jeg synes, og jeg ved ikke, om det er fire, jeg vil nok nærmere sige, jeg synes, der var tre gode kampe. Kortet sådan overordnet set var for langt. Der var nogle kampe og nogle steder, hvor der var nogle utrolig fail. Der var i hvert fald et rigtig fail botch, som vi meget hurtigt kommer ind på, når vi lige tager den første kamp, som vi lige går kort igennem fra pre-show. Men altså, vi kommer lige hurtigt til at gå kampene igennem. Nogle af dem, hovedvægten på de sidste to kampe, det er Four Pillars-matchen, og det er Anarchy in the Arena. Det er der, hvor vi kommer til at lægge hovedvægten af vores analyse på, men vi kommer selvfølgelig til at vinde alle kampe. Men vi ligger hårdt ud med den første kamp. Det var The Hardys med Hook. Isaiah Cassidy kom så ind sammen med dem, men han var skadet. Og som skulle op mod Ethan Page og de tidligere tag team champions, The Gun, som består af Austin og Colton Gunn. Og jeg ved ikke, nu kan jeg lige hurtigt tage den her, giver jeg mig lige selv snakken. Det var det, jeg lagde mærke til i den her, det var det botch, der kom fra Jeff Hardy. Double botch.
Ja, double budget, men især det første, synes jeg, så rigtig, rigtig slemt ud. Og det bekymrede mig faktisk lidt at se i forhold til, om Jeff Hardy var helt klar til at gå ind i den her type af kampe, eller han bare simpelthen ville det for meget i forhold til, at det gik så galt, som det gjorde. Jeg ved ikke, altså Martin, hvad tænker du omkring den del? Det lignede i hvert fald efter det her uheld skete, så kunne man tydeligt se på de andre wrestlere i ringen, at vi må hellere bare lige lukke. Jeg tror, kampen blev forkortet i ringen. Jeg kan faktisk ikke huske, hvad det første botch var. Det var noget med, at han slog hovedet, ikke? Og så kan jeg huske, at så prøver han at komme op på ræbene igen, og så glider han bare af. Og man kan bare se på ham, okay, du har fået hjernerystelse eller noget nu. Ja, fordi man kunne bare se, at han havde bare slet ikke engang sådan normalt, helt almindelig menneskes balance lige pludselig. Og det var sgu lidt skræmmende. Det var, han prøvede at lave en twist of fate, hvor så knæet ligesom kollapser under ham, ligner det. Og så er det, han kommer lige op og står og får kravlet sig hen i ringhjørnet, og så er det, han laver den der, ja, hvad den hedder, og hvor den så også fejler, og så er det, han rammer ned på hovedet, som du rigtig siger. Mm. Men det, ja, det var grimt. Ja, det er måske derfor, jeg ved ikke, altså jeg kan bare sidde og tænke, om Jeff Hardy egentlig bare skal sørge for at få en sidste kamp, og så tak af. Om han kan komme tilbage efter alt det, der er sket, og han er sikker nok at arbejde med for de andre. Fordi det er jo godt, der kan jo godt komme til at opstå den tvivl, i hvert fald efter det, der skete i den kamp. Og det er måske også lige vigtigt at sige, at det, der ligesom var stipulation i den her kamp, det var, at de kæmpede om Ethan Page kontrakt, altså kontrollen over Ethan Page. Og hvis vi lige kort får rundt den af, det ender selvfølgelig med, The Hardys med Hook, de vinder. Og dermed får Ethan Page kontrakt, og så bliver det jo ligesom spændende at se, hvad fører det så med sig i forhold til Ethan Page og The Hardys, hvordan de kommer til at bruge ham, om de bruger ham som lidt eller det, han selv gjorde, da han havde magten over Matt Hardy eller ej. Men det er svært sådan lige at sige, hvad det fører med sig. Jeg synes ikke rigtigt, der har været nogle pointers endnu. Jeg ved ikke med jer andre, om I har set nogle ting, hvor I tænker, jeg tror, det går i den her retning eller en anden. Nej, ikke rigtigt endnu. Men skal vi så ikke bare hurtigt komme videre til den næste? Det er den 21-mands Blackjack Battle Royal for The International Championship, hvor Orange Cassidy er den forsvarende mester. Og jeg synes egentlig, Martin, hvis du starter med at komme med dine observationer og dine sådan, tanker omkring den her kamp. Jamen, jeg havde jo egentlig en ret god træfrate. Jeg mener faktisk, at jeg havde gættet 9 ud af de... det vil sige 10, fordi jeg kan jo regne Orange Cassidy med. Jeg havde gættet 10 ud af de 21 medlemmer, der optrådte i ringen. Så jeg vil sige, at det var okay fair. Jeg synes, der var nogle fede ting i den her kamp. Ringen er næsten helt fyldt, og folk står og slår på hinanden. Og så der var to folk, der bare står og storsmiler udenfor og bare nyder kaoset. Og det er Swerve og Cage. Og de går slet ikke med ind i ringen. De står bare og glor på det. Det er det fedeste heel-træk. Ja, jamen bare lad de der smadre dem. Hinanden, så kommer vi op, og så tager vi resten ud, når de er færdige. Andre ting, jeg lagde mærke til, det var jo nogle af de her sjove ting med nogle af de meksikanske wrestlere, som kastede sig selv ud over toprope, og så blev ligesom glemt, og så hoppede man ind igen. Men hvor herre bevares, det var fantasiverden, og vi skal jo have lov til at se Commander lave noget ropework. Altså sådan er det jo bare. Hvor er han bare vild? Han er for sindssyg. Der var også en kamp på Ring of Honor her forleden, der var fuldstændig off the hook, som jeg også kan anbefale folk at se. Hvor det var Commander, Hiro del Vikingo og Bandido i team sammen. Det var godt. Nå, for lige at komme væk, ikke komme for langt væk, så noget af det, som jeg husker fra kampen, noget af det, der er rigtig fedt, det er, at Big Bill så helt fantastisk ud. Kæmpe, kæmpe fan af Big Bill fra nu af. Han har virkelig set godt ud de sidste par gange. Havde 5 eliminations, var næsten med i alle store eliminations, og han smadrede bare igennem den ring der. Han så virkelig, virkelig stor og stærk ud. Jeg håber på gode ting for ham. En anden, der også endte med at se rigtig, rigtig godt ud, fordi han ligesom var også blandt de sidste tre. Så det vil sige, at de sidste tre var Orange Cassidy, Big Bill og så Swerve. Og Swerve, han var jo bare det dumme svin, som han altid var, og fik snørret Big Bill til at løfte Orange Cassidy op over hovedet, for efter så skubbe ham med ryggen, så han fløj ud af ringen. Ikke? Og så kommer der jo en genial afslutning til sidst, hvor Swerve, han prøver at lave et double stomp ude på ringsiden, på Orange Cassidy, misser og rammer på knæene, står og er lidt ør oven i hovedet,
mens han holder fast i rebet, og så tænker man, okay, Orange Cassidy, han skal til at lave en kæmpe, hvad hedder det, orange punch her, eller et eller andet. Man tænker, nu kommer der noget stort, for at han får smidt Swerve ud. Og hvad gør han? Han danderer benet lige stille og roligt op på øverste reb, og bare sparker det helt nonchalant, så Swerve falder ud. Altså, det var perfekt, jeg ved ikke, om jeg vil kalde det en comedy ending, men i hvert fald, det var en perfekt character ending, fordi det passede så godt til Orange Cassidy, og meget velfortjent, fordi han kæmpede så fandme meget igennem den her 21-mands challenge, og tog sindssygt meget damage for folk. Jeg synes, at han virkede believable til sidst. Han var rigtig, rigtig mange ting igennem. Det var rent Sisyphos, det her, for Orange Cassidy. Ja, jamen, det var nærmest en form for, at han skulle igennem en masse prøver, og man skulle nærmest tvivle på, om han kunne klare den, og så til sidst, så står han som sejrherre. Og det var jo et smukt lille eventyr, der blev fortalt, kan man sige, den lille grimme ælling, der blev til en flot svane til sidst. Der var så meget storytelling i den kamp, og ikke bare det sidste her, men bare også alle dem her, der har bøf med hinanden. Swerve, der har bøf med Keith Lee. Der er, Ricky Starks, der har beef med Bullet Club Gold i kampen. Altså, der var så mange små historier inde i den her kamp, og man kan se så mange offshoots, bare på grund af den her 21-mands. Det var genialt tænkt, at det ikke bare bliver sådan en cannon-fodder-kamp. Der kommer til at være rigtig, rigtig meget udfald efter den her, og det synes jeg er klogt ting. Ja, jamen, det var en... Et af de faktiske altså nogle Battle Royale, hvor der var netop blev sået en masse gode frø til nogle potentielle feuds gående fremadrettet. Og der synes jeg for en gang skyld, man kan se, at sådan en Battle Royale blev brugt helt perfekt i forhold til, hvad nogle gange, hvor man kan se, det kan virke lidt tilfældigt, det der sker. Her virkede det faktisk rimelig gennemtænkt med dem, der blev sat ind. Og så synes jeg også helt sikkert, at Swerve blev sat perfekt op i forhold til, og måske nok er ham, der piller bæltet af Orange Cassidy. Jeg håber jeg ikke, jeg kommer til at afsløre for meget, men det kunne jeg sagtens se ske nu. Fordi jeg synes Swerve har brug for at have et eller andet bælte, han kan være endnu mere provokerende at rende rundt med og være healer. Han har været så god. Altså Swerve's run for tiden, han er så god, altså. Og hans moveset, noget af det, han laver i ringen, altså jeg er forbløffet hver gang. Jeg synes, han er kanon. Jamen, Kenneth, jeg ved ikke, har du nogle ting og nogle betragtninger, du vil tilføje i forhold til den her kamp? Jamen, jeg synes da helt klart, at der også er... Det er meget rigtigt, hvad der bliver sagt her. Der er nogle fede storytelling, så jeg synes også, man glemmer lidt momentet, hvor du ser de der fire lucha-drenge stå i ringen med alle andre, der ligger ned. Altså Phoenix, Pentagon Jr., Commander og Bandito, de får jo lige et spot på et tidspunkt sammen, hvor de får lov til at lave nogle af deres ting. Det synes jeg også var super fedt lavet. Commanders start der, hvor han løber fra det ene hjørne, løber hele vejen langs ringen, og så stadig kommer hen på modsatte side, hopper, og så bare, altså, wow, hvor så det godt ud. Ja, og så masser af fede aktioner og sådan noget. Jeg vil så sige, jeg er ikke en stor Swerve-fan. Det vil jeg sgu gerne indrømme. Der er mere til lidt nogle andre, men når alle, når du skulle være alt, og de pumper ham, som de gør, så synes jeg også helt klart, at det var den rigtige måde at gøre det på. Og jeg er helt enig i, med den der måde, han ryger ud på til sidst, hvor han bliver sparket på hånden, det er godt i forhold til Orange Cassidy's karakter. Det er super godt set af dem. Nu er det i hvert fald også bare vigtigt, at de så får udnyttet de der historier, der ligesom er lagt i støbeskeen for den her match. Men det vil tiden i hvert fald vise. Jeg tror i hvert fald helt sikkert, at den med Swerve og Orange Cassidy er oplagt. Ja, måske også en Keith Lee og Brian Cage. Helt sikkert. Men det bliver i hvert fald spændende at se, og så synes jeg også lige, det er vigtigt at have den gode Bandito, som laver den nok bedste vertical, delayed vertical suplex, jeg længe har set. Hvad talte den til? Nogle 40 eller sådan? Ja, det var fuldstændig vildt. Det var, jeg håber, han har plads. Jeg håber, der ikke er nogen, der ligger i vejen. Ja, men det er også bare det der med, det er også det, der er sådan totalt show-agtigt. Ikke? Han står der midt i en Battle Royale og laver en Deloitte Vertical Suplex, ikke? Hvor der er ingen, der går ind til ham. Nå, men er det ikke der, at de andre lucha, de holder jo de andre gutter væk, så han kan stå med ham?
Jo, jo, Kenneth, men der var så mange i ringen, at... ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Jeg kan huske, der i hvert fald lå nogen ude på ringstederne, hvor jeg tænkte, jeg håber godt nok, at de er observante på, hvad der sker lige om lidt. Fordi at, da han nåede nogen af 30, så stod han altså ikke lige med den allerbedste balance. Det kunne man godt se, at der var benene. Altså, nu er det ved at være lidt hårdt at have ham deroppe. Ja, men det er charmen, synes jeg, ved den gode Bandido, ikke? Altså, han har nogle af de der helt, helt store moves. Men vi kan jo godt blive enige om, at selvom det ikke var alle, der havde gættet på det, så var det jo nok den rigtige vinder ud fra den historie, de ønskede at fortælle med den her kamp, netop at Orange Cassidy, han står der stadigvæk med bæltet, i hvert fald en lille smule tid endnu. Var det den kamp, hvor Bandido også kom ind i det, med den der hammer? Var det den kamp, eller tager jeg fejl? Nu bliver jeg lidt i tvivl. Nej, jeg tror ikke, det var den her i hvert fald. Okay, jeg bytter om med noget. Men videre, undskyld. Men skal vi så ikke bare hoppe videre til den næste kamp? Det var en unsanctioned match. Det vil sige, at AEW har fraskrevet sig alt i forhold til at være ansvarlig for noget, der skete i den her kamp. Og det var i den grad, det var i hvert fald det, der var bygget op til, at det var i den grad en grudge match mellem Chris Jericho og Adam Cole. Og det særlige twist, der var for, at Adam Cole ikke var fuldstændig alene mod The Jericho Appreciation Society, så havde han fået hyret den gode Sabu ind som special enforcer, og så havde han sin ven fra The Undisputed Era med i form af Roderick Strong. Og jeg ved ikke, jeg andre, hvad med, hvad havde I i forhold til, hvad for nogle tanker gjorde I jer i forhold til den her kamp? Fordi tænker I. Hvad siger du, Kenneth? Kenneth, hvad for nogle tanker gjorde du der om den her kamp? Jeg må sgu ærlig indrømme, ikke det store. Altså, jeg synes, altså, jeg tænkte, at den nok skulle blive meget fed, og det gjorde den da også. Der er jo nogle fede momenter i, og der bliver jo også involveret lidt med Saraya, for eksempel, der kommer ind og hjælper, og Jericho, men Dr. Britt Baker kommer jo så heldigvis ind og hjælper Adam Cole, og slår Jericho med sådan nogle kendo-sticks. Og det hele, det spiller jo egentlig meget fint ud, en meget god historie. Der bliver brugt lidt af det hele, der bliver brugt en brændslukkerstole. Og så kommer Jericho med den her store kæde, som Adam Cole får udnyttet til sidst. Og så bliver kampen vel egentlig stoppet af dommeren, så vidt jeg husker. Vi ser ikke så meget fejl. Det synes jeg var lidt en halvsam afslutning, faktisk. Ja, han var ukampdygtig, som det bliver kaldt. Ja, lige præcis. Whatever. Ej, jeg synes, det er tamt. Det må jeg sgu indrømme. Et eller andet sted, der synes jeg, det bliver lidt tamt. Men fin kamp, ikke noget nævnværdigt, ikke noget, jeg vil huske, tror jeg. Jeg vil sige, i forhold til den opbygning, der havde været til den her kamp, og det, der ligesom var lagt i kakkelungen til, og de har kaldt den en unsanctioned match, så må jeg bare sige, at jeg var faktisk dybt skuffet over den. Jeg havde forventet mig meget, meget mere af den, end det vi så. Altså i forhold til at bruge det der outside interference, de lagde lidt ud med at slås frem og tilbage, og så gik de ligesom ud bagved, og så døde den del. Men jeg synes slet ikke, der kom nok, altså der manglede noget nerve og noget intensitet i kampen, som, hvor jeg synes, at vi snakkede også lidt om til at starte med, tempoet var lidt off i den her kamp. Jeg synes ikke rigtigt, vi fik payoff på det, de ligesom havde bygget op til. Så derfor var jeg klart skuffet, men jeg synes, det var den helt rigtige vinder, der vandt, og meget fin lille detalje med, at Adam Cole, det var ikke nok bare at lave The Boom, han lavede The Boom med en kæde viklet om knæet, og så ramte Chris Jericho. Martin, jeg ved ikke, hvad er din holdning til den her kamp? Som I nævner med tempo og det hele, så synes jeg, det store problem var, at den var for meget by the numbers. Jeg havde sat den her kamp op i forhold til de kort, der har været før, hvor det ligesom, som du selv siger, den er bygget stort op kampen. Der var hele tiden nye lag, der var puttet på, hele tiden nye overraskelser. Nå, oh shit, og gør man det på den måde og sådan noget. Jeg havde forventet, at der ville være overraskelser i det her, men det var nærmest ligesom en, paint by the numbers. Altså alle de ting, som sådan, og så skal der ske det her, og så skal der ske det her, og så skal der ske det her. Det var, hvad der var, ikke? Altså vi vidste alle sammen, når man Jericho Appreciation Society skal lave noget rav i den, og så skal så skal dem, der er der for at hjælpe Adam Cole, de skal hjælpe dig, og så skal Sabu, han skal lige lave et eller andet stunt, og så skal kvinderne komme ind på et tidspunkt, og så skal der lige være noget, så skal der være nogle kendo-sticks og alt sådan noget. Jeg synes, det blev sådan lidt for meget. Ja, okay. Det,
det, hvad så? Kom nu, giv os nu den der surprise. Jeg havde virkelig forventet, at der ville komme en surprise entry, at der ville komme en eller anden interference fra nogen, man bare slet ikke havde forestillet sig. Der var gode momenter i kampen. Der var nogle ting, jeg godt kunne lide. Jeg kunne lide det der segment, der var på et tidspunkt, hvor at, Adam Cole han griber i rebet, men så har han glemt, at der ikke er noget rope break. Og så mens han er i, jeg tror, han er i hvad hedder det, Walls of Jericho eller noget på det tidspunkt, så vidt jeg husker. Ikke? Så graver han sig videre, og så trækker han simpelthen en brandslukker op og kommer ud ved hjælp af brandslukkeren. Det synes jeg var rigtig fedt. Og selve segmentet, hvor Britt Baker kom ind, og gav nogle umanerlige tæv med kendo-stikken, var egentlig også rigtig godt. Og så har jeg også noteret denne her chain boom, som du selv nævnte, Nikolaj. Det var også fedt. Så der var nogle gode momenter, men vi manglede overraskelserne. Og vi manglede også lidt mere vold, og vi manglede lidt mere blod, når trods alt det var en unsanctioned match. Ja, jeg vil faktisk gå så langt, Martin, at kende, som at sige, at den var lidt for pæn. Altså, ja. Den kunne lige så godt have været på WWE. Altså, plus minus et par våben, men ellers ja. Så, men skal vi ikke bare, nu har vi ligesom klaret den her del, lad os komme videre til den næste kamp, som jo var AEW Tag Team Championship mellem FTR mod Jeff Jarrett og Jay Lethal. Og den særlige twist, der var på den her kamp, det var jo, at den gode Mark Briscoe, han var referee. Og jeg ved ikke, Kenneth, hvad har kort lige, bare meget hurtigt lige sæt et par få ord på, hvad du synes om den her match? Ja, yeah, som forventet, var jeg ved at sige, altså at FTR vil vinde, og Briscoe går med dem, og går imod Lethal og Jeff Jarrett. Jamen, du behøver ikke, og det kan gøres simpelthen så kort, som du siger. Jeg vil også lige sige kort, og Martin, så kan du lige få lov til at knytte nogle få ord til den også. Altså, jeg synes igen, den var rodet. Der skete simpelthen for meget i den her kamp, og så synes jeg, den manglede noget rytme, hvilket egentlig plejer at være en af de helt klare ting, som virkelig normalt karakteriserer en FTR-kamp. Det er, at der er den der gode rytme. Jeg ved ikke, Martin, hvad gjorde du der? Fordi vi havde jo egentlig snakket lidt om, at vi forventede os noget af den her kamp, fordi Jeff Jarrett og Jay Lethal egentlig havde været rigtig, rigtig gode gående op til den her kamp. Igen, der har været rigtig, rigtig gode optakter, der har været nogle rigtig gode kampe og segmenter op til det her, og det er jo, som du selv siger, det var lidt ærgerligt, det blev lidt ligesom en skuffelse, det blev ikke så stort, som brødet var slået op til at være. Det her, det var ikke en kamp, hvor jeg nødvendigvis forventede store overraskelser, fordi det er ikke noget, som nogle af de her parter er kendt for. Jeg forventede bare noget god wrestling og nogle gode twists med hele det her element, hvor vi har, Mark Briscoe til at være med i kampen. Jeg synes, der kommer en lille smule af det i spil. Jeg synes, at der var en lille serie af ting, hvor at det bliver rigtig interessant i kampen. Og det sjove er, at det har faktisk ikke særlig meget med wrestling at gøre. Der er jo på det her på et tidspunkt, hvor at han bliver så træt af Sanjay Dutt, at Briscoe han smider ham ud af kampen. Og så er der noget lidt interference og sådan noget. Og så, hvad hedder det, så tror jeg, at det er... Jeg er faktisk lidt usikker på, hvem det er, der prøver at slå med gitaren, men det er jo nok Jeff Jarrett, der prøver at slå med gitaren og misser, en fra FTR, og så rammer Briscoe i hovedet, så han går ud. Han er bevidstløs. Der er jo så en dommer derude, og der skal jo ligesom en ny dommer til, hvem vælger at komme ind. Aubrey kommer løbende ind. Dot her stopper Aubrey, og lige pludselig så kommer Karen Jarrett ind. Og så ender med at slå Aubrey i hovedet med en guitar. Og det får vi også noget follow-up på senere. Men de her to guitarsegmenter, der har også været et guitarsegment i kampen før, hvor der var et dobbelt guitar-attack. Det var sjovt. Det er også noget, vi har set før. Jeg ved godt, det kan være den største overraskelse, men jeg synes, setup'et var godt til det her. Jamen, det kan... Det er det, jeg kan huske fra kampen, tydeligst. Men skal vi så ikke bare hurtigt komme videre til den næste? Det er TNT Championship ladder matchen mellem Wardlow med Arn Anderson og Christian Cage. Med, må jeg komme med et lille indskud? Der skete nemlig noget. Der skete nemlig noget i mellemtiden. Der var jo en af de eneste segmenter på hele aften, hvor at Ricky Starks efter den her kamp mod Tag Team Championet står ude bagved og skal give et interview, og han ser bare ud som om han har det ubehageligt, fordi han ved godt, når han giver et interview til AEW, så er der nogen, der kigger bag ryggen på ham, og han står nærmest der helt paranoia, og der går sådan cirka 15 sekunder, og hvad sker der så?
Bullet Club Gold vælter ind og begynder at tæske ham igen. Det var altså comedy gold, det der. Jeg synes, det var virkelig godt. Det ender så med, at Chiara, efter de har kæmpet den der kamp, så kommer ind og redder Ricky Starks. Men det kan vi jo snakke om senere, om det kommer til at have et follow-up, om de skal arbejde sammen i fremtiden. Ja, det var i hvert fald, det var helt genialt, det der segment, at de kommer ind. Det ligesom bliver sådan en ting, at hver gang Ricky Starks han giver et interview, så bliver han nødt til at holde øje med, hvad der sker rundt omkring ham, fordi de kommer springende frem, Bullet Club Gold. Ja, som en trold ud af en æske. Fuldstændig, fuldstændig. Men lad os hurtigt komme videre så til den, jeg egentlig lige teasede kort, TNT Championship ladder-matchen med Wardlow og Christian Cage. Martin, kan du ikke lige hurtigt bare knytte et par ord til den her? Om jeg synes sgu, den her kamp var god, og det vil jeg sige, den, det var derfor, at I siger tre kampe, som var gode, fordi at jeg tager, at I har jeres de to sidste kampe på kortet, og så hvad hedder det, Blackjack Challenge'en. Men jeg vil nu også sige, at den her ladder match, den kunne et eller andet. Jeg synes, jeg synes der var der godt tempo på den igen, og shit, man, Christian, han tog bare en masse damage. Hold da kæft. Alligevel i hans alder at kunne tage så meget damage. Og jeg synes, interferencen fra Luchasaurus kom på de rigtige øjeblikke. Og jeg synes, at der var lidt... nogle folk synes, det er lidt weird. Jeg synes, det var ret fedt, at Luchasaurus han angriber Arn Anderson på et tidspunkt, hvor han så bider ham i fingrene og sidder og bløder ud af munden, mens Luchasaurus nærmest står med sådan en halv finger eller et eller andet. Det var meget dramatisk. Jeg synes, det var meget fedt. Og så er der bare et spot, der var så sindssygt. Jeg ved ikke, jeg tror næsten, hvis vi skal snakke om damage og så videre, så var det kampens største spot, hvor at ude på indgangspartiet, der går Wardlow op af den største stige lokale, mand. Den ligner nærmest, den er dobbelt så stor som samtlige andre stiger, han har brugt i løbet af aften, og laver en swanton gennem to borde, hvor Luchasaurus ligger. Det var fuldstændig vanvittigt spot, det der. Hold kæft, hvor var det vildt. Ja, men han, jeg vil sige også, i forhold til, hvad jeg egentlig havde forventet, Martin, der vil jeg godt gå så langt med at give dig ret. Det var, at den overraskede positivt, den her kamp. For jeg havde faktisk ikke de store forventninger til den. De præstationer, Wardlow har haft her på det sidste, har ikke været optimale. Nej, der viste han virkelig, hvad han kunne. Og det er fedt, fordi jeg har det lidt på samme måde som dig. Jeg synes, han er underpræsteret. De sidste par kamper, de har måske været lidt kedelige, hvor at den her, der viste dem virkelig, hvad han kunne. Jeg synes, det var en rigtig god kamp, den her. Det var det uden tvivl. Det vil jeg give dig fuldstændig ret i. Det var det uden tvivl. Nogle gode kampe, han har ikke har haft, kan man vist roligt sige. men for min vedkommende, der synes jeg da helt klart også, og der, jeg vil give jer begge ret, fordi jeg er enig med begge to, men vi kan godt gå op på fire kampe for min skyld og sige, det var fire gode kampe på, fordi det er rigtigt, den her, den var også rigtig god. Og Christian igen sælger sig bare fuldstændig genialt, og også enig med dig, Martin, med at det kom på det helt rigtige tidspunkt med Luchasaurus, der kommer ind, og hele det der segment. De virker lidt underligt, det med fingeren og alt det der. Det var måske lige, men okay, det passer godt til hans karakter, om hvis han endelig skal gå og lege sådan en halv dinosaur, eller hvad man skal kalde det. Så, ja, men også Arne Anderson som den her gamle madman, ikke? Altså, ja, det passer også til ham, synes jeg. Ja, også fordi, igen, som jeg sagde sidst i prediction, der, han kan sgu ikke holde op af en stige, vel? Og han kan dårligt nok kæmpe, men så gør han jo bare noget andet, og det er jo så at bide fingrene af, eller hvad fanden det er, han prøver på. Altså, det giver sgu god mening. Men ja, det der spot, han laver på trappen der med stigen, er du ved mig svar. Det var jo en ren Jeff Hardy, altså... Så var han måske bare tre gange så meget, som det var. Ej, og det er jo det, der gør det andet. Han er fucking stor, mand. Og jeg elsker bare det der med, at han bruger to borde. Fordi jeg ved godt, et, det er ikke rigtigt. Jeg rammer ham aldrig. Men alligevel, den der, den må have gjort så ondt. Jeg vil sgu gerne vide, hvor meget damage han får. Han tager, det kan du måske svare på, Martin. Måske ikke lige få det til den højde, men altså, hvor meget damage tager han af? Fordi han rammer jo kun lige Luchasaurus ude på armen. Armen. Altså, det er jo ikke, fordi han lander direkte ned på ham, vel? Nej. Jeg vil skulle se det lidt flere gange igen. Jeg har faktisk ikke lige tænkt over, hvor slemt det er. Og der er jo tit små vinkler, hvor det er sådan noget, man ikke lige akkurat kan se. Så der, ja.
stille mig som dommer, men han er helt sikkert skulle have en ispose på bagefter, det tror jeg. Ja, du er sindssyg, mand. Hvor var det fedt. Bare det der, han rejser op bagefter. Og jeg elsker, fordi hvis I lægger mærke til, i samme segment, så ser man Christian poppe op på den modsatte side af ringen, af hvor alt det, det sker. Og så kigger han lige op med øjnene der, og lige siger, okay, han er færdig, så kan jeg skynde mig. Og det fik han jo så ikke lov til alligevel. Nej, så kom der, var det et spire eller hvad, der lige blev hoppet ind på ham, eller sådan noget, ind på stigen, der helt lortet væltede. Lige præcis. Det så kaotisk ud, men kaotisk på den fede måde. Fordi hans formål var jo at få ham af stigen. Det behøvede jo ikke at spille pænt ud. Helt sikkert. Helt enig. Så, men ja, og den rigtige vinder igen, det, der var jo ikke så meget tvivl i det. Nej, så fed kamp faktisk, ja, det giver jeg ret i. Det var sgu faktisk en rigtig god kamp. Det skal han have. Men lad os hurtigt bevæge os videre til den næste. Det var AEW Women's Championship kampen mellem Jamie Hayter og Toni Storm. Hvor hun havde Saraya og Ruby Soho med. Og jeg synes bare lige kort, vi skal vente. Vi så et bælteskifte, men det der ligesom var essensen af den her kamp, det var pre-match attack af Jamie Hayter for ligesom at gøre hende svag. Jeg ved ikke, har I andre noget, I sådan vil knytte jer til den her kamp, for den var jo kun lige lidt over 3 minutter. Tempoet var underligt i den her også. Jeg kaldte den på Predation. Det er det, jeg har at sige til den. Jeg kaldte den ikke lige på den måde, men jeg kaldte også Tony som binder. Jeg synes ikke, det blev gjort på den rigtige måde dog. Altså, jeg ved godt, der har været snak om, at der var en skade i spil her, men jeg synes stadig, det er lidt underligt, at man laver et beat-up på en person, og så lader man dem gå ud, og så lader man dem gå ud og tabe. Det er sådan lidt. Laver det der beat-up på personen, så lader dem da hellere overvinde deres egne svagheder og komme igen, og så på en eller anden måde retaine. Den var underligt sat op, den her kamp, på et bælteskifte, synes jeg. Også selvom jeg gerne ser bæltet være på Toni Storm, fordi jeg synes, hun kan noget. Jamen, skal vi ikke lukke den der og komme videre til den næste? Det var også en kvindekamp, som fik en meget speciel ting. Det var Jay Cargill, som kom ind i en Kom vi ikke til at bytte over? Nå, jo, undskyld. Ja, det er mig, der er alt for hurtig. AEW Trios Championship mellem House of Black og The Acclaimed med Billy Gunn. Det var faktisk, den her kamp, synes jeg faktisk også var en god kamp. Der var ikke rigtig noget historie andet end, at The Acclaimed havde vundet retten til at udfordre House of Black, eller dem, der havde bælterne på et tidspunkt. Og det fede spot i den her, det var det der til sidst, den slutter af med, hvor de alle sammen laver en submission på The Acclaimed, Max Caster, Anthony Bones og Billy Gunn. Det var ligesom det, der var at bemærke i den her kamp. Der manglede noget story, gjorde der ikke? Jo, var det ikke hovedsageligt det, at det bare var en match, og det var måske det, der var lidt ærgerligt, at man kunne godt have bygget noget bedre på dem her. Men det er bare et spørgsmål om, at House of Black skal have deres, ligesom deres, det her challenge run, altså det her, hvor de sætter challenges op, og så skal de banke en masse folk. Og det her, det var bare ligesom sådan en mere fodnote i den bog. Det var måske lidt kedeligt. Og selvom det var en god kamp, fordi det var rigtig, rigtig god wrestling, ingen tvivl om det. Nej, men det der netop er, Martin, og det er jo også essensen i forhold til House of Black, det er, at de har ikke rigtig fået en storyline endnu. De har bare de der kampe, så klarer vi dem, så vinder vi over dem. Og jeg tror, de vil kunne have rigtig godt af, at du kunne lave en fed storyline. Det er måske bare svært at finde ud af, hvem de ligesom skal spille op mod lige nu, PT. Enig. De ender nok mod Jericho Appreciation Society på et eller andet tidspunkt. ligesom så mange andre. Men så kommer vi til den kamp, som jeg teasede lige før. TBS Championship-kampen med Jake Cargill mod Taya Valkyrie. Den, Martin, jeg ved ikke rigtig, hvad synes du om den kamp? Der skete jo noget meget overraskende bagefter, som en vis herre måske havde kommet med et gæt på. Men jeg synes, du skal have lov, Martin. Jamen, lad os da bare sige det, Nikolaj Bachmann her fra chatten, han sad nærmest og gættede tingene live, før det skete. Så han var rigtig, rigtig klog, fordi det var jo nogle overraskelser, han sad og gættede, som vi andre ikke havde set kom. Men hvad kan jeg huske for den her kamp? Der er noget okay story her, og jeg synes lidt måske, at de har taget hele det her 60-0, eller 59-0, kampe, som hele det her startede med, sejre til Jake Cargill. Det synes jeg måske, de har trukket lidt i langdrag,
lidt for voldsomt. Der var nogle seje ting, da hun kommer ind mod Taya Valkyrie. Taya Valkyrie kommer ind, og der er sådan nærmest nogle fetish-dansere i baggrunden. Hun kommer ind i sådan noget lidt, ja, et eller andet heksekostyme. Og Chet Cargill kommer ind med, hun kommer ind med sådan hele sorority, den ældste sorority i USA, og hun kommer ind med en rapper. Der var fandme gjort noget flot ud af entrance på, til den her hovedkamp. Kampen husker jeg egentlig ikke så meget, ikke ud over, at de har det der med at bruge den samme finisher. Taya Valkyrie kan ikke slutte Cargill på sin, men Cargill kan godt slutte Taya på sin. Hun vinder, og så har der været en eller anden klausul, jeg ved ikke, om det er noget smart, Mark Sterling har lavet, eller hvad det er, at hun bare har sagt, om jeg forsvarer bæltet til hver en tid. Så hun er oppe på de her 60-0, som er et tal, som de tydeligvis er gået efter. Og så står hun og holder en lille snak, og så kommer der musikken på, og så kommer Chris Statlander ind, der har været skadet et stykke tid, og egentlig laver en ret hurtig kamp mod hende, og går ind og laver sin finisher, og lukker den, og tager bæltet for Jade Cargill. Så ja, så der var også et bælteskifte. Det var det er indtil videre kun kvinderne her på det her kort, der har lavet et bælteskifte. Ja, ja, den kamp med Chris Stratland, der var faktisk 49 sekunder. Statland, der vinder på, det er faktisk en Jumping Tombstone, som er hendes finisher. Ja, hedder den også det, eller hvad? Jeg synes, den havde et andet navn, men... Jamen, det er, jeg kan ikke huske, hvad den hedder, Martin, men det er bare en jump. Ja, det kan jeg heller ikke. Men det er bare en Jumping Tombstone, hun laver, hvis man sådan skal oversætte det. Ja, ja, og det er jo det, der er det fede ved det her, det var, at Chris Statland, der kommer ind og piller bæltet af Jade Cargill, og jeg synes, det var den eneste rigtige, der kunne gøre det. Altså, er der ikke rigtig kendt, altså, jeg synes ikke, du må meget gerne, hvis der er noget, du vil kommentere til den, men jeg synes, vi skal komme videre til de to hovedkampe for det her show. Jamen, ja, der er vel ikke så meget. Altså, det, jeg er overrasket over, hvor meget stort et pop hun fik Statlander, da hun kom ud. Men, og så synes jeg bare, det var et fedt segment. Jeg synes også, det var en helt rigtig måde at gøre det på. Så super godt skrevet. Nå, så skal vi til det. Og det er noget, jeg har glædet mig til. De to. Noget guld. Nu kommer guldet. Og der har jeg det sådan, der får du Kenneth, hvis du tager dig af den første kamp her, AEW World Championship Four Pillars matchen med MJF mod Darby Allin, mod Sammy Guevara og mod Jungle Boy Jack Perry og Martin, så kan du tage Anarchy in the Arena bagefter. Men Kenneth, take it away. Jamen altså, vi fik jo den her fantastiske wrestlingkamp, som startede ud med faktisk noget af en offentliggørelse jo. Vores gode Sammy Guevara skal være... jeg kan ikke sige det nu. Vores gode Sammy, han skal i hvert fald være... Han skal være far. Så han kommer jo ud med det her klassiske med sin kæreste her, og de her kort, han står uden, hun siger noget, og der stod så de her en stor ting, han skulle fortælle, og det var jo, han skulle være far. Så det er jo meget fedt for ham, så tillykke med det. Og ellers, ja, nogle fede introer, og så, ja, så gik det jo bare amok fuldstændig. Der er så meget at snakke om i den der, så jeg skal næsten bruge noget hjælp, fordi det... Men hvad hedder det? Altså, der var bare så mange gode segmenter i hele det der, og så var der jo lige vores... den her med, vi snakkede også om sidst, at Sammy skulle lægge sig for MJF, så MJF kunne tælle ham ud. Og det får han jo også lige et spot med, at virkelig giver fingeren ud til publikum, og så sker det... Altså, det var jo også bare et genialt spot. Jeg synes, der var så mange fede ting i den her kamp, at det kan tage lang tid at snakke om. Jungle Boy kommer ind med nogle fede high-flying moves. På et tidspunkt, de alle sammen ligger og laver submission på hinanden. Hjælp mig gerne, var jeg ved at sige. Men der var faktisk en ting, som jeg lagde mærke til, som jeg synes var lidt interessant, fordi de har jo hver især et eller andet, man ved, de er kendt for, enten de har taget med fra en eller anden, og det var, at Sammy, han lavede sin Spanish Fly på MJF. Darby Allin, han lavede en reverse DDT, som jo er et Scorpion Death Drop, som han har fået fra Sting. Men der var den lille twist, at den gode Jungle Boy Jack... Ja, han stod det her også. Jeg lagde mærke til det. Jungle Boy Jack Perry havde ikke et spot på samme måde. Hjælp mig. Okay. Så det, der var det, som jeg lagde mærke til her, fordi Spanish Fly var egentlig ikke en del af det, som jeg så, det var, at
på et tidspunkt, så kommer der et segment, hvor de næsten alle sammen lige streg laver deres mentors finishers. Så som Nikolaj rigtig nok sagde, så laver Darby på et tidspunkt, han laver en Scorpion Death Drop, som er hans mentors sting. Så laver Sammy, han laver en Codebreaker, som jo er relateret til Jericho Appreciation Society og Jericho. Jake Perry, altså Jungle Boy, han laver en Killswitch, som er Christians finisher. Og MJF, han laver en Crossroads, som er Cody's finisher. Så de har alle sammen lige den her lille reference til, hvem der har lært dem op undervejs. Ja, det var også et fedt segment. Det er det, jeg mener, der er så mange, så jeg skal hjem og se det igen. Eller jeg skal se det igen. Det bliver nødt til. Den her kamp, den kan ses mange gange, tror jeg. Men der var også den der på et tidspunkt. Noget, der var fedt, netop, der blev nævnt den her Spanish Fly, der på ydersiden af canvasen, var fuldstændig vanvittig. Og han Sammy Guevara lavede også et kæmpe shooting star press på et tidspunkt fra stolpen. Jeg synes umiddelbart i den her kamp, hvis vi skal se på den atletiske præstation, så er det Sammy Guevara, der går fra den her kamp som som det bedste. Hold kæft, han lavede nogle moves der. Han var on fire. Alle de andre var rigtig, rigtig gode i deres små segmenter, men det der med at lave vilde momenter, shit, mand. Hold kæft, han var on fire der. Jeg har faktisk skrevet her, Martin, på min, at Sammy Guevara, han går faktisk herfra og nærmest tøner rundt. Han går fra at være heel til nærmest at blive face i den her kamp, for han får faktisk fat i publikum for første gang i rigtig, rigtig lang tid, da han publikum med sig. Og det synes jeg var meget imponerende at observere. Yes, og han kom ud i hvid. Der var noget med farverne der. Både ham og Darby kom ud i hvid. Ikke? De viste at på en eller anden måde, at de også var faces i den her kamp. Og så synes jeg, at jeg bemærkede noget med, at du sagde, at i forhold til MJF's entrance, som jo var det her djævletilbedelse, at han så også kommer ud i gul, ikke? Som hvis det er løgnens farve, eller hvis man skal over i sådan farveteori. Falskhedens farve. Ikke? Så der var nogle rigtig interessante ting. Det har også nogle underspillede psykologiske ting. Og den her falskhed, den kommer jo også i spil under kampen, hvor at på et tidspunkt, så er Jungle Boy og Darby, de er ligesom røget ud af kampen, og Sammy og MJF står derinde, og så begynder MJF, du skal jo have et barn nu, altså det er fucking dyrt at have et barn, du skal jo bruge pengene, så kan du ikke bare ligge dernede, checken, den gælder stadig, hvor Sammy så ligger sig ned. Og så selvfølgelig har han ikke tænkt sig, at han kigger ud, og så er de i gang igen. Men rigtig, rigtig sjovt element. Ja, jamen, det er rigtigt. Altså, der var mange sådan spots, ikke? Altså, der var også den der, hvor især det sidste, som jo var på en eller anden måde totalt genialt lavet. Altså, den der måde, kampen sluttede på, ikke? Hvor at man tænker, okay, nu ligger den altså til Darby Allin, ikke? Han kravler op i toprebet. Jungle Boy, han ligger dernede. Og egentlig bare klar til at modtage det her coffin drop, som man godt ved, så er det altså slut, når han lander det. Men så The Sneaky One, MJF, genial som han er, han har lige The Triple B, sniger han ind i ringen, ligger på Jungle Boy Jack Perry, hvorefter Darby Allin, han rammer det her bælte og bliver fuldstændig smadret. MJF, han laver det, som han provokerende har gået og sagt til Darby Allin og alle de andre, at han vil slå ham med en headlock takeover, hvilket han så gør, sjovt nok, fordi at hvem vil ikke være fuldstændig smadret, når de rammer et bælte med ryggen, og så tæller dommeren 1, 2, 3. Jeg synes, det var en genial måde, den her kamp sluttede på. Super afslutning. Og også fedt det her element af, han smadrer ham på hans egen finisher. Det, der skal være hans aller stærkeste træk op i ærmet, kommer til at blive hans egen dom. Altså, det er altså fedt, det kan jeg lide. Ja, men det er jo også det der med djævlen, ikke? Altså, han udnytter deres største styrker og gør dem til en svaghed, ikke? Altså, vender rundt på tingene, ikke? Den der lille historie, der ligger i det der med, ikke? At djævlen, han leger med dine følelser, ikke? Og han tager det, du egentlig burde være stærk til at gøre dig svag, og så videre, ikke? Altså, sådan, så jeg synes, der var mange gode ting, og vi kan jo desikrere den her kamp fuldstændig til døde. Men jeg synes, hvad synes I, hvis vi lige hurtigt skal få den rundet af, var det den rigtige vinder, Kenneth? Ja, bestemt. Bestemt. Martin? Mere MJF. Ja, helt klart.
Hvordan kan man sige, at det er ham, der har mest at bruge bæltet til. Jeg vil ikke rigtig kunne se, hvad de andre skulle bruge det til. Jo, for at give dem et push, men der er mest interesse i, at bæltet ryger på MJF, fordi han kan mest med det her bælte nu. Ja, og han kan få lov til at bygge det op til lidt ligesom, altså, der er ikke nogen, der kan slå ham, og så den, der endelig slår ham til den tid, det bliver så det næste store navn. Og det bliver også... Sammy Guevara. Nu har jeg hørt den her først. Nej, jeg tror stadig, det bliver... Goldberg, altså, eller CM Punk? Nej, CM Punk er faktisk godt. Nej, CM Punk skal ikke have flere billeder. Det går galt, hver gang vi giver ham et billede. Helt sikkert, men han skal vel have det igen for at gøre det ordentligt, tænker jeg. Nej, du ved, han er for mange forsøg, du. Han kan få en Pepsi Macal eller et eller andet. Ja, han kan få en Pepsi Max tatovering på den anden arm. Så burde det være nok i hvert fald. Jeg tror stadig, det bliver Wardlow. Det må jeg indrømme, det tror jeg. Ja, der skal være noget mere story med Wardlow og med MJF. Det synes jeg også. Og det kommer der også til at blive, men igen bare ikke lige nu, fordi nu kører de lige bæltet op, og så er det ham, der kommer. Jeg synes, nu skal Wardlow have tid til at, kan man sige, blive en credible champ. Så skal han tabe det, for ligesom at gå videre til MJF, hvis det er, det skal gøre det. Lige præcis. Men lad ham være totalt dominerende med det her bælte først, hvis det skal give god mening at rykke ham videre mod de helt store tænder. Men Martin, skal vi ikke komme til, kan man sige, kartets sidste kamp, Anarchy in the Arena? The Elite med Kenny Omega, verdens bedste tag-team i form af Nick og Matt Jackson, og så Hangman Adam Page, så The Elite blev genforenet mod Blackpool Combat Club, John Moxley, Brian Danielson, Claudio Castagnoli og Wheeler Utah. Ja, hvor skal man starte med det her fuldstændig vidunderlige kaos? Altså, jeg kommer nok ikke til at huske særlig mange af segmenterne i den rigtige rækkefølge, fordi at det er jo det, som det her Anarchy in the Arena kan, og som man også så i sidste år. Jeg kan så sige, at opfølgende så åbenbart har der været nogle lidt grovere restriktioner på, hvordan det skulle foregå i år. Og det er også derfor, den kom til at se lidt anderledes ud end i 2022. Så, der var meget voldsom. Altså, der var den meget, meget voldsom. Men der kom altså også nogle kongemomenter i den her. The Elite kommer ind først, så vidt jeg husker, og de kommer op og står i ringen. Og så sker der jo det her, som Blackpool Combat Club er kendt for, når det skal gå rigtig, rigtig meget mok, jamen så kommer de ikke ud på det normale entrance-parti, men så kommer de altså ud forskellige steder blandt publikum og går ned mod ringen. Altså sådan virkelig, vi er the working class, altså vi er blue collar fighters. De har så et band spillende, jeg kan ikke huske, hvad bandet hed. Den ene havde en eller anden maske på, og det skulle se lidt skræmmende ud. Og de står så og spiller det her Wild Thing, som er det nummer, som Moxie altid kommer ind til. Det er valgt til i aften. Og noget af det, som jeg husker, det er, at de er jo på vej ned ad trapperne, og det er lige, de er jo, nu skal de fandme have nogle hug, så de begynder at løbe op til dem, og de begynder at slå på hinanden. Og der vil normalt, så vil musikken jo bare stoppe. Men det her band, de bliver ved med at simpelthen bare køre Wild Thing på loop. Og folk, de begynder at gå, eller både Elite og Blackpool Combat Club, de begynder at slås ud i tilskuerrækkerne, og de tager alt muligt i brug. De tager sæder i brug, de tager railings i brug, de tager folks, replikabilleder og slår hinanden i hovedet med. Altså, der er alle midler åbne her. Og det, der så sker på et tidspunkt, det er, at i stedet for kun at battle nedad mod ringen, så er der også nogen, der battler opad mod ringen. Og der kan jeg så huske, at på et tidspunkt, så kommer Young Guns, de laver et dobbelt superkick i hovedet på ham sangeren. Og det var sgu ret godt timet, det synes jeg fandme var sjovt. Det her band, de har bare stået i en loop og sunget Wild Things, og alle folk, de bare sådan... Okay, nu har vi hørt den der fucking sanglinje i 20 minutter, og så blander de bare lige et superkick lige i hovedet på ham. Det synes jeg skulle være ret sjovt. Udover det, vilde, vilde momenter. På et tidspunkt bliver der hældt tegnestifter ud i ringen, og nu kan jeg ikke huske, hvem det var.
men en af Junkerens også, de laver jo nogle sindssyge tricks, bliver løftet op af Claudio Castagnoli eller Moxley, jeg kan ikke huske, hvem af dem det var, og bliver smækket ned med fodsålerne direkte ned i tegnestifterne. Hold kæft, mand. Et sus, der ligesom gik igennem salen. Så kommer der jo det her helt vanvittige øjeblik også på et tidspunkt, hvor at de har rigget en af skoene på Young Guns også, hvor der bliver lavet et superkick, hvor der eksploderer ikke dynamit, men fyrværkeri ud af skoen, hvor Moxley bliver sparket i hovedet. Også fuldstændig vanvittigt, og absolut et af de mest mindeværdige sådan billeder eller videosegmenter fra hele kortet. Ikke? Ikke det vildeste atletiske move, men sat ned med, om det ikke var godt timet, at lige på et superkick, lige det ene splitsekund, så kan man føre fyrværkeriet af på det rigtige tidspunkt. Vi så, ellers så var det jo også bare, at de kastede sig rundt og smadrede løs på hinanden. Et andet segment, jeg husker, det er også på et tidspunkt, at Hangman Page, han tager den her klap for øjet, han har haft det sidste stykke tid, og smider og viser, fuck ja, jeg har slet ikke kommet til skade alligevel, for ligesom at have den her ånd og ekstra hævn. Og ellers så bløder alle folk jo bare i den her kamp. Der bliver også taget den her skruetrækker i brug, som Moxley har plantet i hovedet på folk, og alle, ja, alle ser ud til at være meget, meget, meget slemt damaged. Så tror jeg, at så mener jeg, at Wheeler Yuta tager et pin, men jeg kan simpelthen ikke huske på hvem. Kan I huske, hvem han tager pinnet på? Det er Omega, efter at Omega han har fået en skrue, altså først en skruetrækker i hovedet, og så får han et jumping knee fra Takeshita. Okay, fordi jeg huskede det der som Takeshita som kommende bagefter. Ja, men det, okay, det er May finishen. Ja. Det er May finishen. Godt, okay, så prøver vi lige at tage det øjeblik først, fordi at de er jo faktisk lidt på toppen, The Elite, og så lige pludselig så vælter der jo den her maskerede mand ind, og kommer ind med det her flyvende knæ, og det viser sig jo at være Takeshita, som jo har blødt i ringen med Blackpool Combat Club, og hvem kommer lige bagved? Det er Don Callis, som også har blødt i ringen med dem, selvom de begge har været relateret til The Elite. Så det her dramatiske øjeblik, hvor de bliver ligesom dobbeltstikket i ryggen, eller Omega gør i hvert fald, og resulterer i, at Wheeler Yuta kan tage pinnet, som også er stort for Wheeler Yuta, at det ikke er en af de andre, der tager det. Det synes jeg alligevel er lidt af et push at give ham, at han får lov til at slutte hele kampen. Men ja, mega dramatisk og sindssyg kamp. Altså, der er mange historier at fortælle herfra også. Altså, Omega han bliver nødt til at få noget hævn på bordet nu. Altså nu er det sådan, nu har nogle af dem, han har været tættest med, de har stukket ham i ryggen her. Han bliver nødt til at komme igen. Om Takeshita og Don Callis kommer til at blive sammen med Blackpool Combat Club, det er uvist. Men lige nu, der ser det ud til, at der er en connection mellem dem i hvert fald. Det kunne godt lugte lidt af, Martin, at vi kunne få en revanche til Blood and Guts i forhold til, at The Elite så henter en ind, enten i form af Okada eller Ibushi. Yes, ikke dårligt. I hvert fald have en eller anden, der tør gøre noget stjernepsykopatisk, ikke? Sådan, så det bliver det her, når det kan godt være, at I er psykopater, men jeg er større psykopat. Det, der jo var sjovt, fordi den blev plantet, den der med, at Kenny Omega, som de sagde på den efterfølgende show, at Kenny Omega, han var ikke til stede i landet. Han var ude at rejse. Han havde forretning uden for landets grænser. Ja. Så den blev i hvert fald teaset, at der blev sået det første frø i forhold til, at der kommer helt sikkert til at ske noget. Og så en sjov ting, som jeg ikke kunne lade være med at lægge mærke til også, der gik faktisk hele 6 minutter, inden John Moxley begyndte at bløde. Det er næsten rekord. Det er ikke engang løgn. Og så tænkte jeg også bare på, jamen altså, hvad er der med John Moxley og gafler? Altså, jamen det ved jeg ikke, William. Jamen jeg ved det ikke. Han har været forkaldet for det. Altså han synes i hvert fald ikke, man skal spise med dem. Nej, altså han synes, man skal rende rundt og ris folk med dem i panden, eller hvad det nu er, han finder på. Fordi det er jo, der er bare et eller andet der. Det er jo sådan de der 2-6 minutter, inden han bløder, og så hvad er der med John Moxley og gafler?
Og så en anden ting, jeg synes, der var meget fedt, det var, da de Blackpool Combat Club på Matt Jackson propper en masse af de der tegnestifter ind i munden, og så at de kaster ham op, og så Claudio Castagnoli laver et European uppercut på ham, hvor man ligesom ser den der tegnestift. Det ser også den bare... Den var næsten helt god. Ja, ja. Det var godt. Det var rigtig godt. Brutalt ham. Jamen, der var så... Som I selv siger, der var en kaskade af spots, som man kunne blive ved med at gå helt ned i detaljerne. Men jeg synes, vi har fået ramt de vigtigste, de største øjeblikke i den her kamp. I forhold til den der skoen, der springer i luften, ikke også? Det synes jeg også var et sjovt segment. Hold kæft, hvad? Og man tænker, hvad fanden skulle det tage for? Men det virkede. Jeg tror bare, man også nogle gange, så skal man lige suspende sin disbelief og sige, det så fucking fedt ud. Og det der, og det er jo også stadigvæk, det er jo godt arbejde af dem, at de kan få det her svinge. Ja. Man kan være lidt hård og sige, men så tager man lidt the believability ud af wrestling. Prøv at høre, det er pjollet nok i forvejen. Altså, sløret er løftet, ikke? Altså, bare nogle gange kom lidt med ind i eventyrverdenen, ikke? Lige præcis. Jamen, nyd eventyret, nyd historien i den her kamp, den var helt fantastisk fortalt. Man vidste jo godt, man sad jo godt og vidste, at den gode Don Callis, han skal nok dukke op på et tidspunkt. Han skal nok få en afgørende betydning. Det, der bare var lidt sjovt med den her kamp, fordi hvis man går meget langt tilbage i forhold til dengang Don Callis, han var med Kenny Omega, og da Kenny Omega havde en feud med Hangman, inden Hangman pillede bæltet af Kenny Omega, der var der også en sekvens på et tidspunkt, da de skulle underskrive kontrakten Kenny Omega og Hangman med blod, endte det med. Der var den gode Don Callis faktisk også forklædt i sort og lejede en fake kameramand, hvor han så overfaldte Hangman Page bagfra. Og lidt sjovt igen her kommer der så, hvor Don Callis er indblandet i en, der er gemt, fordi Takeshka har jo været der hele tiden. Jeg tror, han var en af de der kameramænd igen, for jeg har mærket sådan flere gange, der var en kameramand, der gik meget underligt rundt, uden rigtig at have en funktion, for du fik aldrig den vinkel, han var fra. Så jeg tror helt sikkert, at Takeshka, han har været gemt som kameramand, er min tese i hvert fald. Lidt for at pege helt tilbage til det, der skete dengang Kenny Omega var med til at falde Hangman i ryggen. Jo, men også for måske det der med at give publikum en chance for at regne den ud. Altså, det der med, at det vågne publikum, der kan spotte, okay, der er en gut, der ser lidt underlig ud. Der sker et eller andet med ham der på et tidspunkt. Det kan altså noget som publikum, at, ligesom at se, at man kan få lov til at være med i de her gætteleje. Og det kan man ikke, hvis man ikke får en lille ledetråd. Nej, og du får et payoff for, at du faktisk har fulgt med helt fra starten af, eller i hvert fald nogle af de helt store feuds, i forhold til at vide, hvad det er, der kommer til at ske. Eller i hvert fald kunne ske i forhold til det her. Men jeg ved ikke, hvis vi lige hurtigt skal vende tilbage, hvad for en var kartets bedste kamp, Martin? Må du sgu ikke holde mig helt op på. Jeg tror lidt den der wham-bam-agtige ting, som, hvad hedder det, Four Pillars-kampen kunne, den tror jeg var helt speciel. Altså det var bare, der kan man snakke om, at der var det tempo, som resten af kortet manglede. Ikke? Shit, det gik bare hurtigt, og det var bare... Så skarpt meget af det. Man kunne se, at det her, de har virkelig, virkelig tænkt sig om, hvordan den her, den skulle strikke sammen. Ja, og det sjove af det hele er, Martin, at den var 27 minutter og 50 sekunder, ikke? Altså, det var en sindssygt lang kamp, men den føltes som om, den bare blev blæst af sted, fordi tempoet var perfekt på den. Det var også helt klart min. Jeg synes også helt klart, det var uden tvivl kartets bedste kamp, forpillerkamp. Men hvad med dig, Kenneth? Jeg vil også sige, at Four Pillars-kampen var den bedste af dem. Men det er igen også det her, jeg snakkede lidt tidligere om, med at selvom det også var super fed kampen sidste her, med en masse fede aktioner, så var der også bare også nogle dårlige kameravinkler. Der var flere gange, hvor de sådan havde lidt svært ved... Så du lige pludselig et klip op for, eller udefra, hvor de kan købe mad, fansene og sådan noget. Og så du lige pludselig en ring, og så er du et andet sted. Altså... Det var lidt rodet på det område. Det gik lidt stærkt nogle gange. Altså, kampen i sig selv var super fed, når jeg ikke har så meget det. Men ja, så jeg vil også sige, Four Pillars-matchen, den var... Og så kunne jeg altså også godt lide den der Battle Royal. Den synes jeg skulle også kunne et eller andet. Den var altså også fed. Jamen, du har fuldstændig ret. Der var nogle gode, men der var også virkelig nogle lavpunkter i den her
kamp, og man kan jo bare sige, at det bliver spændende at se, hvordan vi får payoff på nogle af de ting, vi har gættet på, kunne ske gående fremadrettet. Det bliver super, super spændende. Men noget af det sjove jo, det er jo i forhold til Four Pillars også, der havde jo været, altså noget af det, jeg synes, der var godt ved det, var også, at der havde været sindssygt meget storytelling før, og den storytelling, det blev også repræsenteret i kampen. Du ved, det levede op til det. Og bagefter kom der også efterspil, så bagefter så laver MJF, han laver en 20-minutters press conference, hvor der, han bare er, sidder og er så kæk igen, og det er genialt. Altså, så der bliver ligesom, det hele bliver også afrundet, kampen får ikke lov til at stå isoleret bare alene. Og det synes jeg, det der gør kampen stor, at der er tænkt forspil og efterspil er tænkt til punkt og prikke, men fandt man for det her til at være underholdende. Ja, ja, der er både, der er en prolog, så er der en selve kampen, og så er der en epilog, ikke? Altså. Men altså, jeg ved ikke, det var vel det for den her, det her kart og den her gang. Altså, nu forsøgte vi at holde os under en time. Det, vi gik kun en halv time over, så det var jo ingenting overhovedet. Men alt i alt, så synes jeg, det skuffede en lille smule, for der var nogle af tingene, vi var blevet lovet mere, end hvad de kunne holde. Men sådan er det, når man stakker så mange kampe sammen. Der er ingen tvivl om, at vi i hvert fald er nogen, der glæder os sindssygt meget til Forbidden Door 2 og se, hvad de kommende uger, der bliver tryllet frem af spændende dream matches for os. Men det var alt for wrestlerne og nørderne fra den her gang. Tak Martin, og tak Kenneth for jeres tid. Og en sidste ting, inden vi lukker af og kravler under dynerne herfra, det er bare, husk nu alle jer derude, wrestling skal opleves live.